Velkommen til Samfundstanker. Det er torsdag den 22. april, og dagens gæst er Bjørn Lomborg. Vi skal tale om klima og vækst og menneskehedens fremtid. Velkommen til, Bjørn. Tak, det er godt at være. Se en flot baggrund, du har. Er det dit hjem? Ja, vi bor her, og vi har masser af planter. Nu er vi jo begyndt at tage ting ned, men vi har også en masse grønne planter her, som du ikke kan se bag os. Så ja, det er en af mine hobbies. Okay. Nå, er det også noget, du har samlet på kaktus, da du var dreng, ikke? Jo, men det er længe siden. Jeg har vildt mange kaktus. Ja, det har jeg ikke så meget ved. Jeg forstår ikke helt, hvad fascinationen var. Jeg har også været meget begejstret for palmer på et tidspunkt. Det var min kæreste også ret irriteret over. Men nu er jeg mere til planter, der rent faktisk blomstrer. Okay. Vi skal måske lige starte med at fortælle, hvordan vi to kender hinanden. Jeg var i gang med at skrive en bog, i 97, hvor jeg havde kontakt med Julian Simon, som havde et år forinden i 96 havde udgivet den her bog, The Ultimate Resource 2, som er en helt fantastisk bog. Og så skrev han pludselig til mig med CC til en, jeg ikke kendte, der hed Bjørn Lomborg. Eller også var det også begge to der på, tror jeg. Ikke? Hvor han skrev, prøv at høre, I to unge danskere, I stiller mig næsten identiske spørgsmål, og I befinder jer begge to i Danmark, kender hinanden. Og det gjorde vi jo så ikke, og så lærte vi hinanden at kende, og så kom du med dine kronikker, som altså beskæftigede sig lidt med de samme ting, som min bog, der udkom en måned eller to senere. Og så har vi sådan bevaret, og min bog hedder Dommedag aflyst, og så kom du med en bog, der hedder Verdens sande tilstand, der blev til The Skeptical Environmentalist på engelsk, udkom på Cambridge University Press og blev en kæmpe succes i verden. Og det var det, der ligesom flyttede dig op som global tænker og debattør. Du er flere gange blevet kåret som en af de mest indflydelsesrige tænkere i verden af forskellige. Hvem er det, der har gjort det? Time, ikke? Time hvad det hedder? Foreign Policy og... Ja. Og ja, nogle andre. Ja. Og det var fantastisk at se, men det var samtidig en traumatisk oplevelse for mig, fordi jeg kiggede på det der og tænkte, det var mig, det kunne jeg have gjort. Ja, det der. Det kunne jeg have gjort, men hvorfor var det Bjørn, der gjorde det, ikke mig? Men det, faktisk jeg kan huske, at Julian sagde, er der noget i vandet i Danmark? Der gør jeg ikke bare begyndt at tænke på det her. Ja. Men i hvert fald, det var utrolig lærerigt for mig, fordi jeg brugte det til at tænke, når Bjørn gjorde det bedre end mig, så det må jeg jo lære noget af. Og det synes jeg også, jeg har. Så tak, Bjørn, fordi du lærte mig at sætte... Der er så usandsynlig meget held. Altså, det er jo bare altså, nogle rigtige folk, der ender med at læse din bog og pludselig tage det på sig. Så ja. Du lærte mig at sætte bare lidt højere og sætte lidt større ambitioner i mit eget arbejde. Så det var meget nyttigt for mig. Men vi har fulgt hinanden, og jeg var også en lille smule involveret i Copenhagen Consensus, da du startede det op, og den første Copenhagen Consensus. Og så har vi sådan fulgt hinanden lidt siden. Så vi kender hinanden, vi er ikke nære venner eller sådan noget, men vi kender hinanden, når vi ses en gang imellem til en kop kaffe eller noget af den stil. Godt. Vi skal tale om klima. Du har jo bevæget dig fra det der brede fokus på, hvordan går det egentlig i menneskeheden. Det har du stadig bevaret, men du bevæger dig over i retning af, hvad kan vi gøre for at gøre det endnu bedre med et bredt fokus. Altså et humanistisk fokus på, hvordan gør vi ting bedre for mennesker. Og i den forbindelse er du kommet til at beskæftige dig meget med klima, fordi det er en ud af en masse problemstillinger, og du vil gerne sætte den i et perspektiv i forhold til de andre problemstillinger. Prøv at sige lidt om, hvor stort et problem klimaforandring er. Ja, altså i virkeligheden så stammer det her fra dengang, jeg skrev Verdens sande tilstand, fordi meget bekymring er jo omkring klima. Hvis du kigger på, hvad folk snakker om, som de ser ud i fremtiden, så er det jo næsten bare klima, der bekymrer. Men det er jo meget, meget vigtigt at gøre klart, det er i meget høj grad en første verdens fortælling. Altså, det er rich world problem, når du har løst det der med, at dine børn holder op med at dø lidt, kunne være bare sygdomme, og de har mad nok, og de får god uddannelse, og alle de her andre ting er blevet taget sig af. Så kan du begynde at bekymre dig om, hvad sker der med klimaet om 50 eller 100 år. Og det er der, hvor jeg tror, det er vigtigt, at vi bevarer en fornemmelse af, jamen, hvordan ser resten af verden på det, og selvfølgelig også,
hvad er rent faktisk den rigtige investering? Så det, jeg kiggede på dengang, jeg skrev, skrev Skeptical Environmentalist, det var, at, at dengang snakkede vi meget om Kyoto, og der var løsningen, at man skulle gennemføre Kyoto, og så fik vi ligesom fornemmelsen af, så havde vi løst det, og det havde vi jo selvfølgelig ikke, og det vidste vi allerede dengang. Men det var meget fortællingen på det tidspunkt. Kyoto ville koste, ifølge nogle beregninger, omkring 180 milliarder dollar om året, og det var bare sådan, at det svarede til en års omkostning, svarede til, hvad det ville koste at give rent drikkevand og klorkering til hele menneskeheden. Og det synes jeg var en lille smule interessant. Det synes jeg også er interessant, Bjørn. Det er bare... altså udviklingsbistand er jo noget, vi har prøvet igennem årtier. Og når du siger, at det er det, det koster, så for at give rent vand til hele mennesket, så får man det indtryk, at hvis bare man brugte de penge, så fik man det mål løst. Og det tror jeg... Altså, der vil jeg sige... Sådan er verden jo desværre ikke, fordi vi har at gøre med korrupte regimer og civilsamfund og økonomier og hele samfund, der ikke fungerer optimalt. Og derfor, når vi prøver at smide penge efter et problem, ligegyldigt hvilket problem det er, så er det ikke altid, at det bliver løst. Nej. Og det er du helt ret i den forstand, at der er rigtig mange ting, som man kan bruge penge på at gøre det relativt dårligt. Det har vi jo fokuseret meget mere på sidenhen i det, som jeg nu leder og bruger det meste af min tid på, nemlig Copenhagen Consensus. Det er helt oplagt, at hvis du bruger penge i den tredje verden, det er i øvrigt også sandt i Danmark, men formentlig væsentligt mindre. Hvis du bruger penge, så spilder du nogle af dem. Både fordi du er inkompetent, og fordi der er noget korruption, og fordi du bare ofte vælger ikke de mest effektive politikker. Men pointen var ikke så meget at sige, skal vi så lige tage de der 180 milliarder og investere dem et år i tredje verden, og så har vi løst det problem. For det kan man selvfølgelig ikke. Man skal huske på, for eksempel Modi har jo rent faktisk fået utrolig mange toiletter op i Indien. Og ja, der er stadigvæk en del problemer, og jeg tror også, det er nogle af de ting, som du tænker på. Men det, der er hovedpointen, det er jo stadigvæk at huske på, hvad er det for nogle ting, som vi kan løse, og hvor store goder vil vi efterlade fremtiden til? Og det kommer tilbage til det, der var dit grundlæggende spørgsmål, nemlig, hvor meget koster global opvarmning? Og hvis du lytter til den globale debat i dag, så får man lidt fornemmelsen af, det kunne komme til at koste os 100%, eller sagt på en anden måde, vi kunne alle sammen komme til at dø. Der var en YouGov-undersøgelse af 28 nationer for halvandet år siden, der viste, at 49% af alle indbyggere i de her lande tror, at det er sandsynligt, at global opvarmning, hvis vi ikke gør noget ved det, vil føre til menneskehedens udslettelse. Altså, det er enden på menneskeheden. Det er jo selvfølgelig også det, som Joe Biden siger, at det er en existential crisis. Det her bliver præsenteret som, så gutter, det her det er i store træk den der asteroide, der kommer ind og ødelægger os alle sammen. Og det er jo helt oplagt, at hvis global opvarmning koster 100%, hvis global opvarmning er den her asteroide, der udsletter alt andet end måske kakkelakker og nogle få andre ting, men så skal vi jo bruge alle pengene på det. Så skal vi sende Bruce Willis op og hele teamet til den her asteroide. Vi skal bare putte alle penge i det her. Det er en meget, vi skal tilsidesætte alle andre hensyn, også demokratiske. Altså hvis der kom sådan en asteroide, så vil jeg jo være villig til at sige, jamen så må vi have en planøkonomi, og vi må tilsidesætte menneskerettigheder osv., hvis det er det, der skal til for at løse det her problem. Det vil både du og jeg formentlig. Ikke? Det er der mange folk, der formentlig vil være villige til, men det man skal huske på, det er, at demokrati vil jo rent faktisk også komme frem til den samme løsning. Hvis der er en asteroide om 20 år, så vil vi sætte enormt mange penge af til det her. Så det er jo ikke sådan, at det at være handlingskraftig er i modstrid med at være demokrati, og det kan man jo sige, beviste 2. verdenskrig eller også, ganske fint. Når du har en klar forståelse for, at her er et stort problem, og det skal vi løse, så er næsten alle mennesker villige til at sige, nu vil vi gerne putte stort set alle vores ressourcer i den her pot. Det er enig med det. Det var et tænkt eksempel, og jeg tror også, at markedsøkonomi formentlig vil være bedre til det, men jeg siger bare, altså i krigssituationer, der gør man jo sådan nogle ting. Ikke? Der laver man planøkonomi, og man
fjerner den del af ytringsfriheden og sådan nogle ting, fordi nu er der altså en ekstern fjende, der truer ved grænsen, og det er eksistentielt. Ja. Ja. Og det kan vi måske snakke om senere, men det er jo også sjovt, at der er rigtig mange klimafolk, der rent faktisk sådan leger lidt med ideen om, måske skulle vi holde op med det der demokrati. Hvad hedder han? Friedman er måske den mest kendte, der har pointeret det. Thomas Friedman? Er det rigtigt? Ja, okay. Altså... Han har leget med tanken. Han sagde, tænk, hvis vi nu kunne være Kina for en dag. Men, altså, men det, han mener, det er jo selvfølgelig, at de beslutninger, vi træffede den dag, ville også stikke resten af verden, ikke? Og resten af tiden osv. Og der er mange, altså, hvad jeg oplever som fornuftige mennesker, der snakker sådan, når de snakker om klima. I virkeligheden bliver vi nok nødt til at begrænse folks valgfrihed og alt det her, fordi de kan sgu ikke rigtig finde ud af at træffe det rigtige valg selv. Så en eller anden form for diktatur er nok nødvendigt. Deutsche Bank skrev sådan et meget omtalt tænkepaper, hvor en af deres analytikere sagde, at hvis vi rent faktisk skal nå til net zero, så bliver vi nok nødt til at prøve at kigge lidt på, om vi skal have demokrati stadigvæk. Og det tror jeg faktisk er sandt. Jeg tror ikke, at vi kan få folk til at acceptere og til at stemme for politikere, der prøver at gennemføre politikker, der leder til net zero. I hvert fald ikke på den måde, som vi gør det lige nu. Men undskyld, vi driver lidt rundt. Nej, vi har tid til det. Hvis det var 100% eller noget i den stil, så skal vi selvfølgelig bare kaste alle penge efter det, og så skal det være vores primære fokus for det 21. århundrede. Hvis du kigger på, hvad forskningen rent faktisk har fortalt os, så hvis du kigger på tre år siden, 2018, vandt William Nordhaus fra Yale Universitet Nobelprisen i klimaøkonomi. Han er den eneste økonom, der har vundet Nobelprisen. Han er den eneste klimaøkonom, der har vundet Nobelprisen. Og ja, han vandt Nobelprisen for det arbejde. Altså, der er masser af økonomer, der vinder Nobelprisen i et eller andet, og så udtaler de som noget andet, og så siger man, at han er Nobelprisøkonom. Ja. Han vandt det for de 30 år, han har brugt på at kigge på, på, hvordan skal vi tænke på klima. Og det, han har gjort, det er, at han i realiteten bygget en model, som siger, hvad kommer det til at koste at gøre noget ved klima? Og så har han bygget en anden model, som siger, hvad er skaderne ved klima? Og så sammenligner han de to. Det, man skal huske på, og det er jo, altså, det er jo helt banalt, hvis man siger det, men det er jo bestemt ikke sådan, vi tænker. Vi har et problem med klima. Så det skulle vi måske lige have sagt, aller først. Klima er et rigtigt problem, det er et menneskeligt problem, det er noget, som vi skal være bekymret for, og som vi formentlig også skal træffe rigtige og omkostningsfyldte politikker overfor. Så han kigger på, hvor meget kommer klima til at koste os. Det er en omkostning, som vi skal betale. Det kommer til at lede til mindre gode fremtider for menneskeheden. Det betyder, at vi vil være mindre rige ude i fremtiden, end vi ellers ville have været. Så ja, der er et problem. Man skal også huske på, at hvis du laver klimapolitikker, så vælger du at sige, at nej, folk skal træffe nogle andre valg, end dem de selv gerne vil have gjort. De skal typisk købe noget energi, der er dyrere eller mindre pålideligt, eller en kombination af de to. Og det betyder, at vi også bliver en smule mindre rige, end vi ellers ville have blevet. Vi skal betale for begge de her omkostninger. Vi skal både betale klimaomkostninger, og vi skal betale klimapolitikomkostningerne. Det, som Nordhaus så sagde, det er, at hvis vi skal betale begge dele, skal vi så ikke prøve at finde det sted, hvor den sum er den allermindste, altså hvor vi minimerer omkostningerne ved både klimaskader og klimapolitikskader. Og det tager vi lige om lidt, men jeg skal lige først høre, fordi jeg tror, der er helt sikkert mange, der tænker, altså hvad har han med, når han beregner klimaskaderne? Det er bare en økonom, og han ser på arbejdsudbud eller sådan noget, og så tager han slet ikke med, at der kommer naturødelæggelser og flere storme, og folk dør af varme og så videre. Så, videre. Kan man bruge det estimat til noget som helst? Så der er en masse ting, som der er ingen modeller, der har alting med. Men han har jo brugt, som sagt, 30 år af sin karriere, på at prøve rent faktisk at se, hvad er det, vi skal tage med. Så de store omkostninger, der er,
det er jo det er landbrugsomkostninger, altså at vores landbrug kommer til at få større omkostninger. Og det, du nævner nu, det er alt sammen ting, han har med. Ja. Det er varme og afkøling, altså at de fleste lande, langt den største udgift i øjeblikket i verden, er varmeomkostninger, ikke kuldeomkostninger, altså airconditioning. Og det er jo fordi de fleste lande er rige lande, der bor der, hvor det er relativt koldt. Der vil komme lavere varmeudgifter, men højere afkølingsudgifter. Så vil der komme nogle helseskader. Der vil være flere folk, der dør af varme. Der vil være færre folk, der dør af kulde. Vi vil få nogle stormskader, som du nævner. Dem har han også med. Han har også, der vil være vandniveauskader, altså det er havniveauet stiger, og det skal vi også håndtere. Der er en lang række andre ting, som forskellige forskere i forskellige sammenhænge, altså f.eks. biodiversitetstab, risiko for et kollaps. Nordhaus lavede det første rigtig væsentlige estimat for, hvad er omkostningen ved, at Grønland kunne kollapse. Altså at vi får en situation, hvor vi får hvad i størrelseorden 7 meters havstigning. Det kan ikke lade sig gøre. Altså isdækket på Grønland smelter. På Grønland, smelter, så vi får omkring 7 meters havstigning. Det kan ikke lade sig gøre at få en meget stor geofysisk lade sig gøre at få det altså i løbet af 10, 20, 30 år, men det kan lade sig gøre måske hen over 300-1000 år. Og hvad er omkostningen ved det? Hvis du prøver at lægge alle de her... Så lidt som 300 år, Bjørn, er du sikker på det? Jeg synes bare, jeg plejer at se, du har også selv skrevet... Man skal sige, du kan ikke få på nogen måde for hele iskappen, men du kan få en substantiel del af iskappen til at... Han vurderer, at det mindste, det er formentlig 1000 år, og muligvis mange 1000 år. Altså hvis det hele skulle smelte, de 7 meter der. Det, der er pointen her, det er så... Hvis du prøver at tage alle de her, og det er der jo mange mennesker, der har gjort, mange forskellige forskere, der har prøvet at gøre, og det var det, som blev sammenfattet i den sidste FN's klimapanelrapport i 2013-14, hvor man så ser, hvis du siger, at her er der ingen skade, så kigger herud af, hvor meget temperaturen stiger, så hvis temperaturen stiger mere og mere, så bliver der flere og flere skader. Så får du sådan en graf, der går nedad, og der går fra, at det er 0% 0 grader er jo ikke overraskende, og så bliver det måske 1%, så bliver det 2% osv. Og der finder Nordhaus så, at skaden ved at nå omkring 4 grader i år 2100, er i størrelsesordenen 3-4% af BNP. Og det er altså baseret på, undskyld, jeg bryder ind, Bjørn. Det, ja. Han har læst forskningslitteraturen på alle de der andre områder, altså som forskere, der ikke er økonomer, men biologer og hvad det nu ellers er. Går ind og estimerer, hvad sker der egentlig, hvis temperaturen stiger på vores område, altså det vi har forstand på. Hvad sker der på landbruget? Hvor nogle afgrøder bliver det sværere at dyrke et bestemt sted, men så kan man dyrke nogle andre afgrøder. Så hvad forventer vi bliver resultatet på landbrug? Man kigger på biodiversitet osv. Og hele den litteratur slår han sammen til et og akkumulerer omkostningerne i sin model. Er det sådan, det han har gjort? Ja, delvist ja. Fordi der er mange flere led i det, end som så. Fordi det er rigtigt, at så er der folk... Så let vinder man ikke en Nobelpris. Hvad så du? Så let vinder man ikke en Nobelpris. Nej, men også, at det er usandsynligt, at en mand ville kunne gøre det her. Ja. Og der er også en meget vigtig ting med i det her, og det er jeg sikker på, at vi kommer til at snakke mere om bagefter, det er, at du bliver nødt til at have økonomer til at kigge på, hvad er nettoeffekten af det her? Fordi hvis du bare kigger på, hvad sker der, hvis for eksempel havniveauet stiger? Og ingen gør noget som helst andet, og den slags model er der masser af. Så kommer rigtig, rigtig mange mennesker til at skulle flytte. Svaret er, hvis der kommer rigtig høj havniveaustigning, ja, så vil der være 187 millioner mennesker, der skal flytte i år 2100. Og det er en stor omkostning. Det vil i sig selv formentlig kunne koste omkring 5% af verdens BNP. Så det vil være en enormt stor omkostning. Det er vigtigt at sige, det er på forudsigelse af, eller forudsætning af, at havniveauet stiger, og intet andet ændrer sig.
Men det er jo selvfølgelig helt absurd. Altså, vi vil jo ikke se mennesker og nationer sige, nå, havniveauet er steget med omkring en meter, men ja, vi beholder bare vores diger på det niveau, de er. Vi har ikke tænkt os at lave nogen som helst tilpasning. Fordi det er utroligt billigt at tilpasse sig. Og derfor, hvis du rent faktisk regner på, hvad vil nationer gøre, ja, så viser det sig, at for ganske, ganske få penge, altså i størrelseorden 0,0004% af BNP, vil man kunne undgå stort set alle de her problemer. Og det vil stort set alle nationer selvfølgelig vælge at gøre. Og derfor vil de rigtige omkostninger være langt, langt mindre. Og det her det er en meget, meget vigtig skillelinje, fordi på den ene side, så har du nogle folk, som ofte er naturvidenskabere, som siger, jamen havniveauet stiger, og det er jo helt rigtigt. Og så kigger man henover, jamen hvordan er folk placeret lige i øjeblikket? Jamen det kommer til at blive møgdyrt. Ja, det er rigtigt, hvis du ikke medtager tilpasning. Ja. Men hvis du medtager tilpasning, så bliver det langt, langt mindre dyr. Hvis man forestiller sig, at alt hvede for eksempel pludselig forsvandt, over 10 år, ja, så kunne man lave en beregning af, hvor mange mennesker, der vil dø af sult. Ikke? Men det vil være en fuldstændig urealistisk beregning, fordi vi vil begynde at dyrke andre ting end hvede i stedet for. Ris og så videre, og folk vil begynde at spise noget andet. De vil ikke bare gå ud og åbne køleskabet eller gå ned i supermarkedet og sige, der er ikke mere brød. Det var ærgerligt. Så må jeg hellere dø af sult. Og det er den form for tilpasning, som vil finde sted også på meget større skala i samfundet. Og nu nævner du det specifikt på det her med havstigninger, hvad der er muligheder der. Ja, og havniveau er så dejlig en ting, fordi der har vi både enormt gode vidnesbyrd om, at rigtig, rigtig mange forskere er gået ud og sagt, og det er sådan en historie, der kommer op hver eller hver andet år. Det var en stor headline i Washington Post sidste år, at nu kommer 187 millioner mennesker til at skulle flytte, og Rolling Stones lavede det til, at 187 millioner mennesker kommer til at dø af global opvarmning. De bliver simpelthen boende, mens havet stiger, så drukner de. Hvorimod vi jo rent faktisk har de her modeller, som viser meget, meget klart, nej, hvad bliver impacten, hvis du tilpasser dig, og hvordan ved vi, hvad omkostningerne er ved tilpasning? Jo, det ved vi, fordi vi har jo gjort det de sidste 6.000 år, og for eksempel Holland er et enormt godt case-studie, altså 40% af Holland er under vand, og hvis man kigger på hele omkostningen for deres deltaplan, som er fra 60'erne frem til i dag, nu er det så lavet delta 2, men omkostningerne frem til i dag har ligget på i størrelseorden 5-10 milliarder euro hen over de her 50 år. Altså meget, meget lidt. Det er ikke ingenting, men det er meget, meget lidt ud af det hollandske BNP, og det er over 50 år, og det er en ekstrem beskyttelse, som Holland har haft brug for. Det giver os en meget, meget god bounding af, hvad er egentlig omkostningerne. Men undskyld, jeg skal lige tilbage til, så hvad Nordhaus gjorde. Nordhaus har ikke gjort alt det her, fordi igen, det er meget, meget mere, end hvad en person har gjort. Han har lavet der er 30-40 punkter. Her. Det er alle sammen studier, som har prøvet at estimere, hvad er den totale omkostning for alle de her ting. Så der er folk, der har prøvet at kigge på det her med en lang række forskellige antagelser, lang række forskellige tiltag, en lang række forskellige vurderinger af, hvad er de her evner. Og det giver så de her prikker, der går nedad, som Nordhaus så har lagt en linje igennem. Mm. En kvadratisk linje, som siger, at det bliver værre og værre, og som rimeligvis opfanger, hvad er omkostningerne. Så det her er meget bredere end som så, og det er derfor, at der er en god grund til at tro, at det her er formentlig ikke helt forkert. Og jeg bliver lige nødt til, fordi det er en af de ting, som vi meget ofte misser, du nævnte, og det gør næsten alle andre, når man hører om det, jamen hvad med storme, og hvad med ditten, og hvad med dat? Og sådan. Vi bliver nødt til at have en fornemmelse af, at der er en forskel på, hvad der er vigtigt i verden, og hvad der er vigtigt på CNN. Og jeg mener ikke CNN som CNN, men det er, at vi ser sådan nogle ting. Storme er enormt gode på tv. Tsunamier ser enormt godt ud på tv. Der er rigtig mange ting, der ser enormt godt ud på tv, og det er dem, vi ser. Vi ser ikke en lang, lang række andre ting. Altså en helt banal pointe er jo at sige, at stort set i alle lande i verden, er der langt flere folk, der dør af kulde, end der dør af varme. Det overrasker de fleste, fordi vi hører jo langt, langt mere om varmedødsfald. Ja, det er dels fordi, det passer meget bedre ind i retorikken om global opvarmning, men det er også fordi, når du dør af varme,
så dør du i løbet af et par dage. Så får vi den her hedebølge, som vi havde i Europa i 2003, eller som de havde i Moskva i 2010. Det er godt tv. Desværre så er kuldedødsfald sådan noget, der sker skjult hen over måneder. Det er typisk, at gamle mennesker ikke kan opvarme deres huse godt nok. De har formentlig ikke råd til det. Så det, der sker, det er, at det er lidt for koldt. Det betyder, at kroppen trækker blodkarrene sammen, specielt uden på huden. Det betyder, at man får et højere blodtryk. Det betyder, at man har større risiko for at få for eksempel hjerteprop eller andre skavanker. Og nogle af dem her dør man af. Der er langt flere, der dør af den her slags kulde, end der er af hede. Det er også vigtigt at sige, at der er langt flere, der dør af moderat hede end af ekstrem hede. Der er også mange flere, der dør af moderat kulde end ekstrem kulde. Men igen, det er ikke det, vi ser, for det er ikke det, der sælger billetter på CNN. Så når du rent faktisk snakker, jamen hvad med alle de her skader? Hvis du kigger på, hvad koster alle klimakatastrofer i verden? Alle klimakatastrofer i verden. Og husk på, langt, langt de fleste omkostninger ligger i USA. De koster i størrelsesordenen mellem 0,2 og 0,3% af BNP. Det, og langt de fleste er jo selvfølgelig ikke forårsaget af global opvarmning. Faktisk har de været faldende hen over de sidste 30 år. Og hvorfor? Jo, det er jo fordi, vi er blevet langt rigere og dermed langt mere resilient. Altså langt bedre. Så hvad har været faldende, Bjørn? Antallet af dødsfald? Både antallet af dødsfald, det er faldet enormt kraftigt fra klimakatastrofer. Så færre dør af hvad impliceret, en storm eller oversvømmelse? Storme, ja. Floder, floods og tørke. Ja. Jeg skal måske lige sige, at det glemte jeg jo at sige til indledning, Bjørn, at de her ting har du blandt andet skrevet om i dine tidligere bøger, men det her, det er din seneste bog, Forts Alarm, som vi nok skal linke til i show notes. Ja, og jeg har skrevet en akademisk artikel, der også giver mange af de her tal, som man kan downloade gratis, hvis man gerne bare vil have så at sige, de akademiske notes på det her. Det er jo helt fantastisk, altså hvis du spørger folk, hvor mange mennesker der er døde for 100 år siden af klimarelaterede katastrofer, altså floods, droughts, storms, extreme temperatures, og hvor mange, der dør i dag, så tror de fleste jo sådan umiddelbart, at det er sgu nok gået op. Husk også på, at vi er blevet fire gange mere flere folk på planeten hen over de sidste 100 år. Men nej, det er faldet helt dramatisk. Det er faldet fra omkring 500.000 om året, til i dag er det under 20.000 mennesker, der dør om året af klimarelaterede katastrofer. Det faldet med 96%. Skaderne er faldet meget mindre, fordi vi også er blevet meget, meget, meget rigere, men skaderne er blevet mindre i procent af BNP, ikke større, som man formentlig umiddelbart ville tro. Igen, fordi vi bliver mere resilient. Og det understreger så, når du prøver at bygge alt det her sammen, så er vores intuition om, hvad kommer det her til at koste, formentlig helt anderledes, end hvad der sker, hvis du rent faktisk sætter dig ned og prøver at regne alle de her ting op. Og det er jo selvfølgelig derfor, at det er enormt vigtigt, at vi ikke bare siger, hey, hvad synes du? Fordi hvis du har hørt den her massive barrage fra medierne de sidste 20 år, jamen så er det jo uundgåeligt, at du tænker, det her det kommer til at koste tæt på 100%. Men det rigtige svar er formentlig i langt højere grad, nej, det kommer til at koste i størrelsesorden 3-4%. Og det er om, det er Nordhausers model, og det er om 100 år. Eller ikke 180 år er det nu, ikke ved århundredeskiftet. Det skal jo sættes i perspektiv, fordi det er 3-4%. Ja. Det er 3-4% af det velstandsniveau, verden vil have til den tid. Ja. Og hvor meget rigere vil vi være til den tid? Ja, så FN har jo lavet, det er jo enormt vigtigt, og det er også en af de ting, jeg synes, der er enormt sjovt, at folk ikke ved. FN er jo blevet nødt til at lave forudsigelser for de næste 100 år, og lad os lige huske på, der er no way, de er rigtige, vel? Det er portrætter af forskellige mulige fremtider. Hvis man kigger på, hvad der formentlig er den mest sandsynlige fremtid, som er middle of the road, som de kalder den, så ikke fantastisk optimistisk, eller ikke fantastisk pessimistisk, så i år 2100 vil den gennemsnitlige indbygger i verden være 450% så rig, som han eller hun er i dag. Det er en fantastisk velstandsstigning. Og det er jo i meget høj grad, fordi det er meget, meget sandsynligt, at det meste af den fattige verden vil catch up til den rige verden. I øvrigt har det en anden fantastisk fordel. Det betyder nemlig, at
den globale ulighed bliver langt, langt mindre, end den er i dag. Fordi den globale ulighed er jo primært stor, fordi Danmark er rig, og fordi Sudan er fattig. Det er jo ikke, fordi der er forskel på danskere. Jo, det er der også, og det er også en lille del af problemet, men langt den største del er forskellen mellem dem, de lande, der blev udviklet, og dem, der ikke blev. Nå, men så hvis du siger... Og den globale indkomstulighed har faktisk været faldende de seneste årtier, netop af den grund, du nævner, at verdens fattige lande har haft hurtigere indkomstvækst, end de rige lande har haft. Ja, altså hvis du kigger på uligheden i verden, der har vi data tilbage fra 1820, jeg har det også en forskningsartikel, så steg den dramatisk, som Danmark og alle de andre industrialiserede lande, det var ikke os, der var først, took off, og resten af verden ikke gjorde. Ja. Så vi så en dramatisk stigning så frem til 1950'erne, og så er det ligget stort set konstant 1950 frem til 1980-1990, og så specielt når både Indien og Kina begynder at virkelig bulle fremad, jamen så har vi set et svagt fald, og det vi regner med at se, det er hen over resten af 100 et dramatisk fald igen, fordi vi vil gå tilbage til, at den primære problemstilling om ulighed ikke er en global ulighed, men en national ulighed. Vi vil komme tilbage til, hvordan det var tilbage i 1820, hvor diskussionen var en meget mere, er du i den høje klasse eller den lave klasse? Sorry, det var også en lille smule en Så en vækst på 450% ja. Var det, hvis du sagde, ikke? Ja, nej, en vækst på 350%. Undskyld, 350%. 350% ja. Så rige, som vi er i dag. Så det betyder, at hvis du kigger på global opvarmning, så i stedet for at være 450% så rige, som vi er i dag i år 2100, ja, så vil vi kun være 436% så rige. Ja, det er et problem. Nej, det er ikke inde på verden. Og jeg tror, det er enormt vigtigt, at man får fornemmelsen af størrelsesorden her. De fleste folk er enormt dygtige til at få det til at lyde som om, at det vil være sådan en eller anden dystopi i år 2100, hvor vi alle sammen vil løbe rundt og prøve at finde de sidste rotter og riste for at kunne overleve. Men nej, svaret er, at vi vil desværre kun være 436% så rige, som vi er i dag. Altså, vi vil være næsten 4 gange rigere. I stedet for, at vi kunne have 450% så rige, som vi er i dag. Og jeg synes, det du siger om, at det er meget usikkert, hvad der sker om 80 år i sagens natur, det er jo vigtigt, men samtidig må man også sige, at det her tal, selv hvis man kun bruger det til illustration, så er det jo så markant, det signal, det sender. Altså, at det, der har betydning for, hvordan vi har det om 80 år, det er primært velstandsfremgang, og det er i langt mindre grad, hvordan det går med klimaet. Ja. Med mindre der sker et eller andet, vi slet ikke kan forestille os lige nu, og det kan vi måske komme ind på. Ja. Der kan være noget med tipping points og sådan noget. Jeg laver også det i bogen, og jeg synes, det er også en helt overset diskussion. FN har, de har to rigtig skidte scenarier, som jeg ikke rigtig kan forestille mig, nogen aktivt vil prøve at efterstræbe, og så har de deres middle of the road scenarie, og så har de to rigtig gode scenarier. Det ene, det er det grønne scenarie, sustainable scenario, og det andet, det er fuld kraft frem med fossile brændsler. Og det, der er sjovt, det er, at hvis du kigger på middle of the road, så bliver det 450%, som jeg snakker om i år 2100. Det grønne scenarie, det bliver 650%. Altså fossil fuel scenarie, ikke? Nej, det grønne scenarie bliver 650%, altså endnu bedre. Ja. Det er en fremtid, hvor vi alle sammen er grønne og sustainable, og hvor lyder det godt. The fossil fuel scenario bliver, og nu kommer du uden for skærmen her, men det er over 1000% bedre. Det, der er absurd her, og det er jo ikke sådan, jeg når man så trækker klimaomkostningerne fra, omregner det hele til penge, sådan som man har noget, man kan sammenligne med, så ligger fossil fuel stadigvæk langt over. Altså, både det grønne og middle of the road. Det der er vigtigt, det er, fossil fuel, at trække klima fra, vil trække den fra, og det vil trække mere fra op i fossil fuel end i sustainable scenario, men det er afrundingsfejl i den forstand. Ja. Og det er det, der er helt afgørende. Det er den pointe, som jeg tror, vi ofte misser, at hvis vi gerne vil sørge for at sikre, at verden er en fantastisk verden i år 2100, så handler det ikke primært om, hvor godt gør vi det på klima. Der er faktisk rigtig god chance for, at vi kan gøre det rigtig skidt ved at prøve at gøre det godt på klima. Det handler om, at vi sørger for at få menneskelig ingenuity og opportunity
fri sådan, at vi kan være langt, langt better off. Og det handler om, altså nu skal man være påpasselig, nu så jeg bare snakker om penge, og det sagde du også. Det, altså, penge er jo bare et handlemiddel, og det er en måde at forstå, når man ser BNP, så skal man huske på, BNP er jo bare en indikator for alle de gode ting. Vi ved, at hvis du har et højere BNP, så har du bedre uddannelse, du har mindre børnedødelighed, du har længere levetid, du har mere sikkerhed, du har en lang række ting, som du gerne vil have. Og du får langt flere muligheder for at have den tilgang. Det er det, som vi i virkeligheden snakker om. Og det, der er spørgsmålet, det er selvfølgelig, mens global opvarmning er et virkelig problem, som vi skal takle, så skal vi være meget omhyggelige med, at vi ikke ender med at fokusere så meget på global opvarmning, at vi dels spilder utrolig mange penge på ineffektive politikker på global opvarmning, og også glemmer alle de andre ting, der rent faktisk er dem, der skal sørge for, at vores børn og børnebørn har det meget bedre om 100 år. Ja. Der findes to udtryk, der sådan i folkemunden egentlig beskriver som sund fornuft, hvad det er, vi taler om. Det ene udtryk, det er, at man skal ikke skyde gråspurve med kanoner. Og det andet udtryk er, at kuren skal ikke være en sygdom. Ja. Det er jo der, man godt kan havne, hvis man tror, at det, man står overfor, ikke er en gråspurve, men en monster, ikke? Jo. Det er det, som Bill Nordhaus har, og andre har forsøgt at sandsynliggøre over for os, hvad er det egentlig, vi står overfor, og rent faktisk gjort et nummer ud af at sige, hvad kan vi forvente, der rent faktisk vil ske. Nordhaus, nu nævner du ham, han har vundet Nobelprisen for det her, men hvordan ligger han i forhold til konsensus blandt klimaøkonomer? Bruger IPCC for eksempel Nordhaus, altså FN's klimapanel? Så der var jo en stor... så Nordhaus var meget central i den sidste klimarapport fra 2013-14. Men det er helt oplagt, at der også har været rigtig, rigtig mange, der har synes, at det her var ikke politisk korrekt. Det skal vi ikke have. Jeg ved ikke, om du hørte, om der var hovedforfatter på afsnittet, Richard Toll, som er en af de mest citerede klimaøkonomer, som jeg også arbejder ganske meget sammen med. Han trådte tilbage, fordi folk i den grad prøvede at umuliggøre hans arbejde på kapitlet, fordi der i reel var meget, meget stærke kræfter, der gerne ville have, at det her ikke skulle være rigtigt. FN's klimapanel skulle sige, at det var meget, meget værre. Ja. Og det er helt oplagt, hvis du i dag har den her snak på Twitter eller noget som helst andet sted, og det ser jeg jo hele tiden, så ser folk, ha, Nordhaus, han har jo bare vundet Nobelprisen, men ja, der er en YouTube-video herover, som viser, at han tager helt fejl. Ja. Og jeg synes altid, det er ironisk. Prøv at forestille dig, hvis vi havde den samme snak på klimaområdet, at man sagde, IPCC, jeg har en fyr herovre på YouTube, der siger, at det er helt forkert. Ja. Hvad? Altså, for mig at se, er det præcis det samme, som når folk siger, at der er klimabenægtelse, som jo er helt forkert, så er at benægte den økonomiske forskning, fordi det er politisk ubekvemt. Det er helt ligesådan. Det er klimaøkonomibenægtelse, og det er også latterligt, og i samme kategori som at sige, at jorden er flad. Når det er sagt, så er det vigtigt at understrege, at hvis du kigger på for eksempel de fleste forskere, økonomforskere nu, de er formentlig tilbøjelige til at sige, at omkostningerne er lidt højere. Så der er et nyt studie, der kom ud her, som er blevet meget citeret, som har spurgt i størrelseorden 1000 klimaøkonomer. Og de siger, at i stedet for 3%, så ser deres medianestimat 5% af Nordhaus. Ved 4 graders temperaturstigning. Altså så en ikke uvæsentlig stigning, så i stedet for 3-3,5%, så siger det, at det er 5%. Jeg synes, der er to ting, man skal holde fast i. Den ene, det er problematisk at spørge en masse mennesker, hvis indkomst afhænger af hele valg af området afhænger af det her. Og også at spørge, hvad er din fornemmelse af det her, hvis man havde spurgt de fleste folk tilbage i 70'erne,
hvad tror du, vi kommer til at løbe tør for olie? Så tror jeg, at de fleste havde sagt ja, selvfølgelig. Fordi det er tidsånden, det er oplevelsen, det er det, man får at vide hele tiden. Men den langt vigtigere pointe er jo selvfølgelig at sige, tada, same number. Ja, stort set. Roughly. Ja. Det er ikke det, det er så, og der er en relevant konversation der, fordi selvfølgelig, hvis skaden er højere, så skal vi gøre mere ved global opvarmning, end hvad Nordhaus siger. Jeg tror stadigvæk, at vi er rigtig, rigtig dårligt served med at bruge en meningsmåling blandt en masse, som jo i virkeligheden er lidt selvselekteret på flere forskellige niveauer af økonomer til at sige, hvad omkostningen er. Men hovedpointen er stadigvæk, det er ikke i nærheden af 100, det er slet ikke i nærheden af 10%. Og det, der er helt afgørende, det er jo at sige, at man skal have en fornemmelse af størrelsesordenen. Det vil sige, og der er et fantastisk paper, som I måske også kan linke til, der viser, at den første generation, der vil have net benefits af klimapolitik, bliver først født i anden halvdel af det her århundrede. Mm. Altså alle, der bor her nu, og alle, der lytter til det her program nu og i de næste 30 år, vil have en net omkostning ved klimapolitik. Det vi gør, det er, at vi bruger en masse penge nu på at lave fordele for langt ude i fremtiden. Og det er smukt. Jeg synes, det er dejligt, at folk gerne vil gøre noget godt for mennesker om 100 år. Det jeg godt kunne tænke mig lige at spørge om, så det er, hvis du gerne vil gøre noget godt for folk om 100 år, vil du så ikke også godt gøre noget godt for folk lige nu, som måske er meget billigere og meget mere effektivt? Der kommer vi ind på hele Copenhagen Consensus-området. Jamen altså, der er tuberkulose og malaria og uddannelse og ernæring og alle de andre ting, som vi jo er helt ligeglade med lige i øjeblikket. Hvorfor? Det kan vi komme ind på lidt senere. Vi vil gerne lige holde fast i det her. Fordi... Jeg skal også lige sige, den anden del er, hvis du gerne vil hjælpe folk om 100 år, vil du så ikke gerne hjælpe dem effektivt? Altså, hvorfor vil du hjælpe dem med politikker, som hjælper dem marginalt om 100 år, i stedet for at hjælpe dem, som vi snakker om, altså ved at vælge scenarier, hvor de sørger for, at deres børn og børnebørn bliver langt bedre i stand til at gøre stort set alle de ting, de gerne vil? Og forståelsen af, at den største fare for dem, vi i dag kalder fattige, men som ikke vil være om 80 år, hvis tingene går, som vi håber og forventer, som scenarien er det, jeg siger, at den største fare for, at de ikke får det så godt, så det er, hvis der ikke er økonomisk vækst. Altså, ja. Det er helt, helt afgørende for at forbedre forholdene i verden, og især for verdens fattige, men sådan set også for os, altså fordi om 80 år, så vil vi også kunne være flere gange rigere, end vi er nu. Og de penge vil vi kunne bruge til noget, som vi slet ikke kan forestille os i dag, men hvor vi kigger tilbage på det om 80 år, det er meget sandsynligt, at vi vil sige, hold da op, tænk engang, at der var mennesker, der døde af kræft i 2020, ligesom vi i dag siger, tænk, at der var folk, der døde af tuberkulose. Ja, eller måske mere, tænk, at der var folk, der foreslog, at jeg ikke skulle være så rig, som jeg er i dag, og ja, det havde jeg slet ikke brug for. Ja. Altså, det er jo præcis det samme som, er der nogen, der i dag seriøst siger ja, der før starten af 1900-tallet, det var fame og en skam, vi ikke bare blev der. Ja. Altså, at vi ikke bare stoppede udviklingen der. Og jeg synes, det er så utroligt arrogant af rigtig mange rige folk, der siger, at nu skal vi have degrowth, nu skal vi leve med det, vi har. Vi har sørmer nok og sådan noget. Ja, det er let for de folk, der siger det, der jo ofte har enormt nok, og sige, at ja, nu skal andre altså ikke til at op på samme niveau. Og så måske endnu mere, at der er en fornemmelse af, at det her er... Jeg havde en god pointe, og nu har jeg glemt. Så jeg kommer tilbage til det. Det er fint nok. Så lad os lige springe videre til, hvad betyder det så for, hvilken klimapolitik, der skal føres? Så, ja. Nordhaus har en model for, hvad klimaforandringer koster, og han har en model for, hvad klimapolitik koster. Og vi er ikke rigtig nået til den der med, hvad klimapolitik koster. Det kan man måske lige hurtigt sige noget om, og så lad os så bevæge os over til, hvad betyder det så samlet set, når man sammenligner de to ting? Ja. Altså, det man jo skal huske på, det er, at hvis du skifter det, der i virkeligheden er vækstmotoren i økonomien, nemlig adgang til energi, og husk på, at grunden til, at vi var fattige for 200 år siden, det var, fordi vi stort set bare havde os selv, og vi havde noget brændsel og lidt husdyr, og det var det, der leverede energi. I dag har du stort set alle andre ting til at gøre noget for dig. Altså måske den mest banale pointe, men også en af de mest revolutionerende ting, det er vaskemaskinen. Altså, at du ikke behøver at have, typisk var det jo kvinder, der brugte mellem 4 og 8 timer af deres liv hver eneste uge på rigtig hårdt fysisk arbejde på at vaske
Vi synes stadigvæk, det er irriterende, men nu er det jo trods alt bare, at man låser det ind i vaskemaskinen. Og så er der energi, der gør det her for en. Min farmor fortalte mig om det der, Bjørn. Hun er død for mange år siden, men hun fortalte mig om, hvordan det var at gå ned i kælderen og stå og vaske, altså varme vand op og komme det ned i nogle store kar, stå og vaske alle de der ting med sæbe i hånden og altså bruge håndkraft til at få snavset vasket ud, og så skal det skylles og så videre hænges op. Så, som du siger, det var jo et dagprojekt, men derudover så ser hun også en anden ting, at der var koldt dernede, at det var ubehageligt og fugtigt, og hun mente, at den gigt, hun havde, den skyldes det arbejde der. Ja. Så vi bliver rige af at have masser af energi. Så er der ideen om, jamen vi kan få al den her gratis grønne energi. Solen skinner jo, hvorfor kan vi ikke bare bruge den? Ja, men der er jo en masse omkostninger ved rent faktisk at få den ind i solceller. Og hvad gør vi, når solen ikke skinner? Hvad gør vi, når vinden ikke blæser? Der er en lang række omkostninger, og det er jo selvfølgelig derfor, at på trods af, at vi hele tiden bliver fortalt, jamen det er super billigt, så viser det sig rent faktisk, at det er det ikke. Fordi hvis det var, så ville alle jo bare stille op. Grunden til, at vi ikke stiller om, det er, fordi det rent faktisk er ret dyrt at stille om. Det er ikke sådan, og det er vigtigt, fuldstændig ligesom når jeg kritiserer klimafolk for at sige, åh, det er enden på verden, så skal man også sige, det er ikke enden på økonomien, at vi laver klimapolitik, men det er en reel og ikke triviel omkostning. Så New Zealand, som har besluttet sig for at blive net zero i 2050, de havde faktisk mod til at bede deres førende økonomiinstitut at estimere, hvad er omkostningen for dem. Og det kom frem til, at det var omkring 16% af New Zealands BNP i år 2050. Det er meget højt tal, er det ikke? Ja, altså, det er enormt højt tal. Så meget vil det ikke være i Danmark. Er det ikke på grund af alle deres for og alt det der? Så det er rigtigt, at Danmark vil formentlig gøre det billigere, men det er primært, fordi vi ligger et enormt godt sted, nemlig at vi kan bruge Sverige og Norge som batteri. Ja. Og det kan langt de fleste lande jo ikke. Altså langt de fleste lande har ikke et batteri, der ligger og kan bruges. Så derfor er Danmark... Og det du mener med batteri, det er, at nu bliver der bygget en havvindmøllepark, måske der er ballade om den, fordi der er fuglereservat og sådan noget. I et andet eksempel på nogle af de problemstillinger, der også er. Men der bliver bygget den her havvindmøllepark, og så siger direktøren, det her det er den første havvindmøllepark i Danmark, der bliver bygget helt uden subsidier. Og der kunne man så umiddelbart tro, jamen så koster det jo ikke længere noget. Men pointen er bare, at denne her... Altså, vi kører i høj grad benzinbiler, vi kører ikke så meget elbiler. Det skal vi omstilles til, og der er nogle problemer med det. Det er svært at køre ned til Sydeuropa, hvis man skal på ferie i en elbil og få tanket op, som det er nu. Så der er en kæmpe omstilling, man skal lave, for at vi kan bruge den her elektricitet, vi producerer i de vindmølleparker. Så man kan ikke bare se isoleret på, hvad det koster at producere strømmen. Det, man skal se på, det er, hvad det koster at producere og få den forbrugt på det tidspunkt, hvor man har brug for energien. Ja. Og det er en kæmpe omkostning. En af de vigtige problemstillinger der, det er jo at sige, at prisen for vindenergi er meget lav, når vinden blæser. Ja. Men den er uendelig høj, når vinden ikke blæser. Og det, der er ideen her, det er at sige, hvis du kigger rent faktisk på markedsmekanismen, det der EU jo også gjort, så er det jo rent faktisk sådan, at fordi solen jo kommer helt predictable henover middag, og så forsvinder den igen. Al sol bliver produceret stort set samtidig, og det er enormt billigt til sidst, fordi der er jo ingen, der vil have det, der er ikke mere, man kan bruge det til, og derfor... Når du siger, jamen det er enormt billigt, ja, men der er heller ikke nogen, der har lyst til at betale ret meget for det, fordi der er så meget af det allerede. Mm. Det, der er dyrt, det er så, hvordan får vi strøm nok til at køre vores ovn klokken 6 om aftenen, når solen er gået ned på de aftener, hvor der ikke er vind. Og det bliver vi så nødt til i virkeligheden at have en helt separat infrastruktur til. Det kan vi og der kommer så svensk atomkraft og norsk hydro. Det er derfor, du kalder vores naboer for batterier. Vandkraften er grunden til, at vi har et batteri. Ikke? Vi kan køre vindmøllerne i Danmark, og så når det ikke blæser, så vi kan køre vindmøllerne, og så lader vi vandet ligesom masse sig op i Sverige, og så når der ikke er vind, ja, så tager vi vandkraften fra Sverige. Det fungerer fint, men det kræver, at man har det specifikke setup, som de fleste nationer ikke vil have. Så det er billigt i Danmark, og så er det derfor det dyre i New Zealand. Men alligevel 16%, det er jeg lidt skeptisk overfor, fordi 70% målsætningen i Danmark ser ikke ud til at koste, altså til nærmest, men selvfølgelig,
de sidste 30% kan være dyre. Ja, og det er også vigtigt at sige, at jeg kigger på det der 70%. Det er jo også de antager jo, at vi kan oplagre, udsuge CO2 og lære det i depoter og bruge det som en grænseværdi. Det kan jo være, der sker teknologisk gennembrud på det, men vi ved det ikke. Men det er i hvert fald det er problematisk at sige, at hey, lad os bare antage, at vi kan gøre det, for så bliver det relativt billigt, ellers ville det blive endnu dyrere. Men altså, man kan gøre det for penge. Det er helt oplagt, og det er helt rigtigt. Og vi kommer ikke til at gå til fattighuset for at lave vores klimapolitikker, men vi kommer til at få... I vores del af verden. Større. Hvad siger du? I vores del af verden. Ja. Men der er to ting. Vi får langsommere vækst, det ved vi. Og vi får mindre vækst. Nå, og det var det, jeg også gerne ville tilbage til. Det jeg glemte før. Vi glemmer jo ofte at sige, vækst er ikke bare godt, fordi det rent faktisk betyder, at vi hver især vil have flere muligheder. Men det er også det, der giver en samfundsfornemmelse af, at vi alle sammen er med. Fordi vi ved, at vi og specielt vores børn vil få det bedre ude i fremtiden. Så er man villig til at acceptere, at ja, det var alle de her ting, de var måske ikke lige til min fordel. Det, der sker, hvis vi får den næsten 0% vækst samfund, og det ved vi fra historisk sammenligning, det er, at alting pludselig bliver til nulsumsspil. Hvis du får mere, så er det mig, der får mindre. Og det betyder, at du får langt mindre tilfredshed med samfundet. Du får meget mere utilfredshed. Der vil være langt større sandsynlighed for, at du får oprør og irritation og rebelske tiltag. Og så får vi den her slags gule veste i Frankrig, som jo i virkeligheden er et oprør mod, at nogle dele af samfundet sætter deres agenda, og det er andre dele af samfundet, der oplever, at de kommer til at betale for det. Det er en væsentlig del af omkostningen også, plus selvfølgelig, at man fejlgår al den mulighed for at få fremtidig tilvækst og muligheder. Det er jo faktisk, nu siger du på et tidspunkt for lidt siden, at New Zealand faktisk gjorde sig den ulejlighed at beregne, hvad det vil koste at nå frem til. Det er meget, meget tankevækkende, at vi i Danmark sætter en 70% målsætning, og for den sags skyld, at man at man indgår internationale aftaler, uden først at have regnet på, hvad det her kommer til at koste. Det er jo helt vildt. Man kunne ikke forestille sig at bygge et skur for offentlige penge, eller en omfartsvej, uden at man først havde regnet på, hvad det kostede. Men de her kæmpe social engineering-projekter, der indbefatter os alle sammen, og milliardbeløb, der sætter man bare en målsætning op, og så bagefter, der kan nogle mennesker så privat begynde at regne på, hvad det egentlig kommer til at koste. Det er ret vildt. Ja. Så tilbage til Nordhaus. Han vurderer, at man kan skære de første ton meget, meget billigt. Det er jo sådan en klassisk økonomisk tankegang. Det er meget billigt at skære de første ton. Det er meget dyrt at skære de sidste ton, fordi det er typisk der, hvor det er rigtig, rigtig svært at finde erstatning. Hvad skal vi gøre med fertilizer, med stål, med cement? Hvad skal vi gøre med mobilitet, specielt det, der ikke er personlig mobilitet, altså lastbiler osv.? Der er masser af de her ting. Så der er en kurve, som siger, jamen, de første koster meget, meget lidt, den sidste koster rigtig meget, så derfor skal du finde et sted, hvor det svarer til, hvad det er, der gør, at du alt i alt minimerer. Igen, det er også både i bogen og i min artikel. Og det, han finder, det er, at vi skal skære omkring halvdelen af alt CO2-udslip i det 21. århundrede. Det er meget. Det er rigtig, rigtig meget i forhold til, hvad vi ellers ville have gjort. Det er langt, langt mere, end hvad verden jo har præsteret på nogen måde at gøre indtil nu. Men det vil kun betyde, at vi vil reducere temperaturstigningen fra 4,2 grader i slutningen af 100 til 3,5 grader. Altså slet ikke i nærheden af 2 graders målsætning. Den optimale politik reducerer temperaturstigningen til 3,5 grader i år 2100. Ja. Og det gør du gennem CO2-skatter. Og det, der er vigtigt at huske her, det er, langt, langt de fleste nedskæringer kommer til at ske i den tredje verden, for det er der, hvor det er billigt at skære. Det er meget billigere at skære i Kina, endnu billigere at skære i Indien, end det er at skære i Danmark. Det kræver, at du har en global CO2-skat over hele verden, og at du har en tilsvarende CO2-skat på alle ting, alle nationer,
der stiger langsomt hen over hele århundredet. Det er selvfølgelig helt urealistisk. Altså, ja. Det kommer bare aldrig til at ske af så mange forskellige årsager. Det er ikke det samme, som at det ikke stadigvæk kan være en god idé at gøre noget af det her. Men det, det understreger, det er, at det her er rigtig, rigtig svært at gøre. Og det er også derfor, at man i virkeligheden kan se, det der sker op, og som jeg læser af den internationale udvikling, det er Danmark og andre velmenende nationer, så det meste er EU, måske USA, lad os se om det, vil skære deres udledninger, vil skære dem ret dramatisk, vil opdage det enormt dyrt, og vil formentlig forlade noget af det. Jeg har svært ved at se et EU, der har så få penge tilbage, og så store skylder, når vi kommer frem til 2025 eller sådan et eller andet, ikke at se dem at være meget mere, skal vi virkelig bruge alle vores penge på at udfase benzinbiler i 2030, og sætte en masse vindmøller op, som vi ikke har råd til osv., det vil formentlig blive en lang stor del af diskussionen. Men selv hvis det ikke bliver, så vil vi have nogle få lande, som skærer rigtig meget. Men Kina, Indien, Afrika, Latinamerika? Nej. Hvorfor? Fordi de har meget, meget vigtige ting at gøre, nemlig at sørge for at løfte deres befolkning ud af fattigdom, og sørge for at få langt flere muligheder. Men mindre det selvfølgelig bliver billigere. Altså, der er jo utrolig meget fokus, apropos vores diskussion om vækst, utrolig meget forkert fokus på forbrugssiden. Altså, vi skal forbruge mindre, væksten skal være lavere og så videre. Men problemet er jo det input, vi bruger. Altså, det er fossile brændsler, der er problemet. Det er jo ikke det, at vi har et højt forbrug, at vi bruger meget energi. Så hvis vi kan finde billigere måder at forbruge, CO2-billigere måder, altså mindre CO2-udledende måder at forbruge på, hvis vi kan finde energikilder, der ikke udleder CO2, så kunne man jo sagtens se for sig, at man fik den udvikling alligevel. Og det er vel en usikkerhed på omkostningssiden, at man kunne forestille sig, og teknologisk udvikling. Ja, det er der, hvor jeg argumenterer for, at vi skulle investere langt, langt mere i forskning og udvikling af grøn energi. For det er realistisk den eneste måde, vi rent faktisk kan løse global opvarmning på lang sigt. Hvis vi kunne lave grøn energi billigere end fossile brændsler, og dermed mener jeg rigtigt billigere, og ikke bare pretend billigere, så ville alle jo gøre det. Så vil vi jo ikke længere have en diskussion, så behøver vi ikke at vride armen rundt på alle mulige, til alle mulige topmøder og have Paris-aftaler osv. Så vil alle jo bare skære deres CO2. De vil skifte over til de her billigere teknologier. Grunden til, at vi ikke skifter over til sol og vind, er jo fordi, som jeg også nævnte, at de bliver mindre og mindre værd, fordi de alle sammen leverer energi til samme tid. Og omkostningen er så, at du skal have et parallelt netværk af energi, der leverer energi, når solen og vinden ikke er der til at levere energi. Det kan man gøre i den rige verden, fordi det vi i realiteten bare har gjort, det er, at vi har gjort alle kulfyrede kraftværker og til dels gasfyrede kraftværker urentable, altså ved at suge al værdien ud af de her virksomheder. Det kunne de ikke rigtig gøre noget ved, for det er bare en politikforandring. Men de står der jo stadigvæk, så det kan stadigvæk typisk bedre betale sig for dem at sælge i hvert fald lidt energi, når vi har brug for det, end bare at lukke dem ned. Men det er ikke tilfældet i Kina og Indien, for der har de ikke lavet dem endnu. Og de vil jo selvfølgelig ikke både bygge solkraftværker og kulfyrede kraftværker for at kunne opretholde en dual økonomi, for at kunne have energi nok til hele tiden. Så hvor kommer den politiske målsætning med 2 grader, nogensinde der 1,5 grad fra? Du har lige sagt det optimale ifølge Nordhaus, det er 3,5 grader. Ja. Celsius. Og Nordhaus og andre, Toll og andre, de ligger deromkring, ikke? Ja. Toll har faktisk skrevet en artikel om, hvor det kommer fra. Det fortaber sig i tågerne. Hvis du kigger på det, så citerer folk fra noget andet, der citerer fra noget andet. Det ser ud som om, at 2-graders målsætningen oprindeligt kom fra et symposium tilbage i begyndelsen af 90'erne, hvor Nordhaus i en throwaway comment siger, at der er en plante på en, jeg kan ikke huske om det er øst eller vest siden af en sø, der nok ikke kunne klare mere end 0,2 graders temperaturstigning per årti, som på det tidspunkt var i størrelsesorden 2 grader frem til 2100. Og det er formentlig den, der har snowballet ind til det her. Den lette måde at se det her på, det er jo at se, det er meget usandsynligt, at det rigtige tal vil være 2,0 grader. Altså også, at det vil være et fint rundt tal til lige Celsius og ikke Fahrenheit eller noget andet. Så den korte version af det her er,
det er simpelthen bare tal, man har fundet på. Det er et lavt tal, som lød godt. Og så da man kom til Paris, og man ligesom kunne se, at vi ikke ville være i nærheden af at kunne leve op til det, vi rent faktisk lovede, så tænkte vi, skal vi ikke bare love noget, der lyder finere, uden rent faktisk at behøve at skulle gøre det? Og det er jo den måde, vi har fået den her skizofreni på, at vi på den ene side siger 2 grader, eller måske 1,5 grad, som, altså 1,5 grad kan jo bare ikke lade sig gøre. Altså hele verden skal stoppe alt deres udledning inden for 6-11 år. Så stopper alt i verden. Altså jeg vil tage et ret stort vedmål på, at det ikke kommer til at ske. Og det er der, Thunberg har sit udsagn om, at verden går under om 10 år. Det kommer nok mere fra FN's klimapanels deres nyhedsformidling, som jo var, at de havde fået at vide, da de skrev deres 1,5-graders rapport, så var de blevet bedt af politikerne, hvad skal der til for at nå 1,5 grader? Og så havde de sagt, jamen det er jo næsten umuligt, så man skal gøre noget næsten umuligt frem til 2030, for at det overhovedet skal kunne lade sig gøre. Og i 2018, der var der 12 år til, så det er derfra, det kom fra, at der, vi kun har 12 år, nu er vi 10 eller 9 eller hvad år tilbage. Det er selvfølgelig pjatte, men Greta Thunberg har jo helt ret i at sige, at vi lover noget, som ingen har nogen intention om rent faktisk at overholde. Og på den måde er klima jo også bare blevet sådan performativ, føler sig godt tilpas, at alle siger de rigtige ting, men ikke at rent faktisk gøre det, som vil være nødvendigt for at nå derhen. Det, der irriterer mig, det er, at vi så for at opretholde den her kabuki-teater, det er, at vi så vælger at sige, jamen lad os et mindste spille en 300-400 milliarder dollar om året i subsidier og i omkostninger ved tabt vækst på vores klimapolitik, som stort set intet godt gør, og ikke fokusere på det, der rent faktisk kan løse det, som nemlig er innovation. Hvis jeg bare kan give dig en ganske kort fortælling, og det er jo ikke andet end en allegori. Hvis du kigger tilbage i Los Angeles i 1950'erne, så var det et enormt forurenet sted. Primært på grund af en masse biler, der forurener enormt meget. Det er også Los Angeles har en bestemt geografi, som gør, at det er meget, meget let. Altså lidt ligesom London, at der ligger sig et låg af forurening henover. Og den så at sige, klimatilgangen til at prøve at løse Los Angeles problem, det var at fortælle alle de folk, der bor i Los Angeles, at sige, ej, kan I godt bare gå eller løbe eller cykle i stedet for? Ja, og nej, i 32 grader svarm. Hvis man nogensinde har været i Los Angeles, så ved man, at det ikke kan lade sig gøre. Det er formentlig også sandt, står at se alle andre steder. Så nej, det er ikke løsningen. Det, der var løsningen, det var en teknologisk løsning, at der var nogen, der opfandt i 1974 katalysatoren, som koster, hvad, $300-500, du putter den på din udstødningsrør, og så kan du køre meget, meget længere og forurene meget, meget mindre. Det er ikke det eneste grund, det er en kort historie, men det viser, det er, at i dag er Los Angeles langt, langt renere, ikke fordi du har overbevist folk om at bruge mindre, men fordi du havde en teknologisk gennembrud. Og det er selvfølgelig det, vi har gjort på stort set alle områder. Vi har ikke løst verdens sultkrise, som vi havde i 70'erne, ved at sige til alle, ej, kan I godt spise lidt mindre og sende resterne ned til den tredje verden. Vi gjorde det. Det blev der sagt meget i 70'erne. Nu skal du spise op. Tænk på de små sultne børn i Kina, men det er ikke derfor, kineserne har det bedre i dag. Vel? Ja. Men Indien er jo verdens ledende riseksportør. Der er nogle andre problemer med det. De bruger formentlig for meget vand osv. Men grundlæggende er det, fordi vi havde en grøn revolution. Vi lærte verden at producere meget mere mad på det samme mængde område. Det her, det understreger, hvis du vil løse et problem, så kan du prøve at løse det ved at sige til folk, ej, kan I ikke godt gøre meget mindre og have det skidtere og love alle sammen at have det skidtere i mange hundrede år? Og ikke overraskende, at det er en meget urealistisk løsning. Den anden løsning er at sige, her er en teknologi, som gør, at du kan gøre alt det, du gerne vil, og endnu mere, uden at lave problemer. Det kommer til at løse det. Nu du er ved det, så kunne jeg godt tænke mig at holde fast i et par, synes jeg, rigtig gode eksempler fra din bog på den her tilpasning til de faktiske forhold. Du nævner, for eksempel i forbindelse med skovbrand, der nævner du Paradise, som vi hørte om, for jeg kan ikke huske, hvor længe det er siden, et by, der brændte ned, og det var forfærdeligt. Det var vist hele byen, der brændte ned, selvfølgelig af en skovbrand. Og så nævner du Montecito, sådan tror jeg, det udtales. Som er en anden by i området i Californien.
Prøv at sige lidt om det. Jamen, altså igen, vi fokuserer så meget på at sige, at den næste storm eller den næste ildbrand, den skyldes global opvarmning, så måden at hjælpe folk på, det er ved at lade være med at tage bilen. Og jeg, altså, det får mit hoved til at eksplodere, når jeg tænker over det her, at folk er ved at få deres hjem til at brænde ned, og så siger jeg, nu vil jeg hjælpe dem ved ikke at køre i morgen. Hvad? Vi har brug for at hjælpe dem med nogle helt banale ting, og vi ved, hvad det er for nogle ting, der løser de her problemer. Det er at have meget bedre brandgader, det vil altså sige at åbne områder, hvor branden ikke kan hoppe over, have meget bedre bygningskoder, hvad hedder de? Bygningsreguleringer. Ja, bygningsreglementer, ja. Sådan, at folk ikke bygger med tag, der brænder, at man har bedre, hvad hedder det, vækster, altså at man ikke har sådan nogle europæiske vækster, som brænder enormt meget, men man har sådan nogle vækster, der har svært ved at brænde. Specielt skal man selvfølgelig ikke have eukalyptustræer, som nærmest drøber med terpentin, som er at hælde, ja, benzin på bålet. Ja. Så den helt banale pointe er at sige, der er en masse måder, og det var det, de gjorde i Montecito, der gjorde de det her ting, så kommer der en stor brand op, og der sker stort set ikke noget. Vi ved, at det her fungerer i en lang række sammenhæng. I Montecito, der kom en stor brand, det var vist i 17 eller sådan noget, og der brændte, hvis jeg husker rigtigt, 7 huse ned, og sammenlignet med Paradise, hvor hele byen blev raseret. Ja. Og jeg tror måske, det er lettere at forstå, hvis man tænker på for eksempel storme. Tilbage i 2013, der var der en stor storm på Filippinerne, der Haiyan. Den ramte lige samtidig med, at der var et klimatopmøde, så selvfølgelig blev de to koblet sammen, og man sagde, se, hvis vi havde gjort noget ved klima, så ville det her ikke have sket. Det, der var lidt ubehageligt, eller lidt inconvenient, kan man sige, var, at der havde været en storm 100 år inden. Der havde fulgt fuldstændig samme retningslinje og var stort set lige så stærk som Haiyan. Men forskellen var, at mens den dræbte, jeg tror det var 2-3% af Haiyans befolkning, som jo er enormt stor, så dræbte den anden 50% af Haiyans. Undskyld, den Tacloban, og Tacloban var byen, den tog ind over. Den i 2013 dræbte den 3% af den her Taclobans byens indbyggere, hvorimod den anden orkan, der lignede fuldstændig, man landede for 100 år siden, dræbte 50%. Hvorfor? Jo, fordi hvis du er fantastisk fattig, så bliver du ramt enormt hårdt. Hvis du er mindre fattig, som det er i Tacloban, så bliver du mindre ramt, men stadigvæk 2-3% af en by, et dødsfald er jo stadigvæk forfærdeligt. En væsentlig årsag til, at der ikke var flere, det var fordi, du har bedre underretning, du har bedre modeller, du har fortalt folk, de skal flytte sig, de skal holde op med at bo der, hvor de er allermest udsatte, de har måske gået hen til i den kommunale skole, som er bedre at bygge og formentlig kan udstå det her meget bedre. Hvis de var Florida, altså hvis de var rige i Tacloban, ja, så ville der være en masse skade, men der ville stort set ingen, der døde. Det er det, der er pointen at huske, at hvis du rent faktisk bekymrer dig om mennesker, hvis du rent faktisk bekymrer dig om de her tiltag, så undrer det mig så meget, at vi vælger at sige, ved du hvad, det er et rigtig stort problem. Det vil jeg prøve at løse helt vildt inefficient, helt vildt dyrt og næsten uden effekt, men om 100 år. I stedet for at sige, det bekymrer jeg mig rent faktisk om, lad os finde de rigtige og effektive løsninger. Du har et andet eksempel fra Bangladesh med en kategori 3 orkan, der rammer, eller cyklon, som det hedder der, på de egne, i 1970. Og når de kommer ind i bugten der, så presser det vandet op, og Bangladesh ligger lavt osv. Så det fører til en kæmpe menneskelig tragedie, en halv til en hel million mennesker, der dør. Og så sætter man et program i gang med varslingssystemer og så videre. Så prøv, jeg ved ikke, om du kan huske detaljerne i det. Prøv at fortælle, hvad der skete. Altså, det var en stor del af årsagen til, at Bangladesh også blev fri, fordi det var Østpakistan længere, og de følte, at Vestpakistan, som nu er i dag, er Pakistan, stort set ikke bekymrede sig om dem. Og der var en masse andre problemer, så nu har man bygget en masse shelters, man har lavet meget bedre warning systems og så videre. Og i dag så rammer orkaner jo stadigvæk, men der er langt, langt færre mennesker, der dør. Altså vi snakker i størrelseorden 10, 100, måske 1000 gange færre mennesker, der dør. Vi lavede jo en Copenhagen Consensus i Bangladesh, og det, som igen, fordi jeg bare kommer fra, hvor jeg kommer, så blev jeg lidt overrasket over,
at når vi snakker om at lave yderligere protection mod orkaner, så handlede det ikke længere om at redde mennesker. Dem har vi reddet. Det handlede om at redde køer. Altså, ja. Og at folk, jo, og det er jo helt fair, når du er fattig, så bekymrer du dig stadigvæk for, at alle dine køer står derude, og de muligvis drukner, så du vil gerne have lavet shelters for køerne. Men det er trods alt en anden bekymring, ja, end sige. At din familie dør på ja. Grund af det her. Og det viser den enorme mulighed, der kommer af at være blevet rigere. Så, og det, man jo skal huske på, undskyld, ja. Bare lige så folk forstår det. De her shelters, de her tilflugtssteder, kan man kalde det, det er nogle bygninger, de behøver ikke engang være sådan specielt lukket eller noget, men det, pointen er, at de står på nogle pæle, som gør, at vandet kan løbe ind under. Der er rigtig mange forskellige løsninger. Der er forskellige måder at gøre det på, okay. Bangladesh er jo ikke bare sådan totalt flat, så typisk vil de bare ligge op på et høj eller et eller andet sted. Men, okay, ja, jeg har set billeder af nogen, hvor det er sådan bygget på nogle pæle. Og det er sikkert andre steder, så vælger man nogle højdepunkter, der kan folk så gå op. Og så den anden del af det, det er, at man med satellitovervågning og med altså organisering, kan man sige, for forklaret befolkningen, hvad de skal gøre, når man giver besked om, at nu er der altså nogle timer til, vi kan se, at der er en cyklon, der formentlig vil skabe oversvømmelse. Og så ved folk, hvad de skal gøre, hvor de skal gå hen og så videre. Og alt det har ført til, at hvor der i 1970 ved en cyklon, der var kategori 3, altså ikke, der var voldsom, men ikke en af de værste, døde der 500.000, og så er der altså kommet, der kom en i 90, der var kategori 5, altså meget værre, der havde de allerede fået halveret tallet, og nu er de nede på, at det er stadigvæk tragedier selvfølgelig for de personer, det sker, men du nævner i bogen et eller andet tal med, at det er 12 om året eller sådan noget, ja. Der dør og igen, det understreger, hvad det er, vi kan gøre med udvikling. Ja. Og hvis du så også kigger fremad, fordi folk ynder at sige, jamen hvad med Bangladesh, når vandniveauet stiger? Det vi glemmer, det er, at Bangladesh vil være så rigt som Holland i år 2100. Ja. Og selvfølgelig kan Bangladesh håndtere det her. Og en ting, der virkelig undrer mig, det er, at de der mennesker, der kigger på dig med foragt i øjnene, når du taler om tilpasning, og det du i virkeligheden taler om, det er rent faktisk at redde menneskeliv. Og, altså, ja, og ikke 5 eller 10, men tusindvis, 100.000 af menneskeliv. Og vel at mærke, for alle cykloner, ikke kun for den ene eller to, de to eller fem ekstra cykloner, der kan komme over de næste 80 år på grund af global opvarmning, men alle cykloner, der kommer. Ja. Det går løg. Ja, vi arbejder sammen med en Nobelpristager, Tom Schelling, meget, meget fantastisk fyr. Han er desværre død nu. Han yndede at sige, prøv at forestille dig, hvis du er en rig kineser, eller en rig inder, eller en rig kongoleser, som du vil være i år 2100. Og så kigger du tilbage til 2021, eller dengang han sagde, det var det et andet år, og siger, hvor er det underligt, at folk bekymrede sig så enormt meget om min velstand, sådan at de sagde, nej, vi skal prøve at skære temperaturen en lille smule, men bekymrede sig så utroligt lidt om mine forfædre, altså dem, der boede tilbage i 2021, som var langt fattigere, havde langt større problemer, om som de folk kunne hjælpe langt, langt bedre, langt mere effektivt, langt billigere. Hvorfor er det, at vi får det her så forkert? Og det er selvfølgelig fordi, hvis du har den her tunneleffekt, at det eneste problem i verden, det er global opvarmning, eller hvis du tror, at det her er meteoren. Ja. Nej. Lad os bare kalde den asteroide. Ja. Så vil du vælge at sige, at det er der, vi skal bruge alle vores penge. Ja. Men det rigtige svar er, nej, vi skal bruge nogle af vores penge her, og vi skal bruge dem smart. Det gør vi ikke. Vi bruger dem dårligt og ineffektivt til at lave signalpolitik lige i øjeblikket. Og så skal vi huske, at der er rigtig, rigtig mange andre ting, som er langt vigtigere for, hvordan det kommer til at gå for verden som helhed i det 21. århundrede. Og det er vigtigt lige også at sige, du nævner meget, at jeg kun tænker på mennesker. Det er rigtigt i den forstand, at jeg tænker på, hvad synes mennesker er vigtigt. Fordi det er os, der bestemmer. Der er en kendt bog, der hedder People, Penguins and Pine Trees. Som man jo ikke kan oversætte uden at droppe alliterationen. Men pointen er, at det er
folk, der bestemmer, det er ikke pingviner og fyretræer. Men folk bekymrer sig om både pingviner og fyretræer. Vi er villige til at bruge penge på det. Mm. Men man skal også huske på, hvor meget vi er villige til at bruge på det i forhold til alle de andre ting, som vi også skal tænke på. Og lige i øjeblikket bruger verden i størrelseorden 0,2% til biodiversitet. Det er fint. Og man kan ønske, at man vil bruge meget mere. Det er der mange organisationer, der har sagt, at vi skal gøre meget længere, men det gør vi jo ikke. Og så ser jeg igen bare, så skal vi sørge for, at vi bruger de 0,2%, sådan at vi får mest biodiversitet for pengene. Det, der er min pointe, det er ikke at sige, at vi kun skal bekymre os om mennesker og til helvede med alt det andet. Nej, det handler om, at alle de ting, som vi gerne vil efterlade til vores børn og børnebørn og til den fremtidige verden, skal vi jo sørge for, at vi har gjort så effektivt som muligt, og det gør vi ikke i dag. Bjørn Lomborg, tak fordi du var med i Samfundstanker. Tak for det.